og velkommen til min video. Nu sidder jeg jo i min seng hjemme hos min far, fordi min mor og far de er skilt. Jeg har lavet en hule. Jeg har ikke så meget at lave i dag, så nej. Og jeg er lidt hæs, som I kan høre måske. Det er ikke noget rigtigt sådan. Ja. Men hvis der er nogen af jer, der har noget at for eksempel skrive til mig om, hvad for nogle videoer jeg måske kunne se sådan noget, eller hvad for nogle videoer, slags videoer jeg kunne lave, så må I meget gerne skrive i kommentaren. Og så kommer der meget mere ind på den her kanal, fordi jeg fik min YouTube-konto i går, så ja, den er meget ny. Så det var det, jeg havde at sige. Hej hej!